Torben Elbæk, hvad er det, du har med her i Aarhus? Det er en anordning, som på den her udsender lydbølger, og lydbølger til at nedbryde alger, sådan at du ikke har brug for giftholdig bundmaling på din båd, motorbåd eller sejlbåd. Og hvordan virker det så? Det virker på den måde, at lydhovedet her, lydbølgehovedet, det nedsænkes i vand, enten ved hjælp af ligger her med en stævnfinder eller monteret på bro, så udsender den frekvenser, højfrekvenser lydbølger. Lydbølger angriber algerne, og algerne forsvinder væk fra båden, sådan at de ikke sætter sig fast på bunden. Og så lige her foran også er der sådan en kasse her. Hvad er det for noget? Det er kontrolboksen til, hvor man simpelt fra ultralydshovedet monterer en strømledning. Så har du on-off. Du kan supply, der kan du se, hvornår den er tændt. Du har en programmerbar dups, hvor du kan ændre frekvenserne på lydbølgerne. Og så kan du se, hvilke stadier det har. Og det er en vandtæt kasse, som kan modstå vind og vejr. Og så har vi så Morten Larsen, der står her ved siden af, som har en IMX 40. Ja, korrekt. Som han lige har købt af blærerøven. Det er så en anden historie. Ja. Men du er så en af dem, som vil have testet din båd nede i Vejle. Ja, jeg har valgt at kunne male min båd med primer. Så har jeg brugt ufattelig mange timer på at slive den, så den står fuldstændig helt glat og fin. Og det vil jeg jo gerne have, den blev ved med at være. Og så kommer Torben og præsenterer det her produkt, og jeg synes jo, det er en super idé. Og hvad er der så gjort i praksis? Hvad gør du så? Det jeg har gjort, jeg har valgt, i Vejle Lystbådhavn har vi jo flydebroer, flotte nye flydebroer. Så jeg har valgt at ikke at bruge stævnfenderen. Jeg har simpelthen, tror jeg, den her her. Jeg har valgt at montere selve hovedet, hvis vi forestiller os det er broen her. Så har jeg på en plade monteret den, så den er 20 cm under vandet, som den skal være. Fast monteret på flydebroen. Og ja, flydebroen og båden følges jo selvfølgelig op og ned, så den hele tiden har den rigtige indstilling. Ja. Og lige nu så har du så apparatet der, det gule der, i båden? Ja, den har jeg i båden nu her, hvor vi kører den her testperiode. Men hvad er planen fremover? Det er, at den skal monteres i en... i en kasse. Den skal så monteres her på... På broen skal kassen monteres. Okay. Sådan så jeg egentlig bare kan sejle, når jeg får lyst til det, og så bliver den siddende inde på broen sammen med styrekassen. Ja, okay. Og hvis man ikke vil det, så har man så fenderen her, altså... Hvis man for eksempel har faste broer, eller man måske ønsker at tage den med på ferie, hvis man vil ligge længere tid et sted, så sænker man den her stævnfender ned i vandet, så ligger den og flyder på vandet lige foran båden. Og så i de to huller her sætter man et stykke snor op til cykelænderet eller reglingen på båden. Og så skal den egentlig bare ligge og svømme der lige foran båden. Men Torben, hvad virker det? Ja, producenten siger, det virker, og det er testet nede i Spanien. Og ja, det virker. Men vi har valgt at teste heroppe i Danmark for at kunne sige, til dig, når du spørger om et års tid. Ja, det virker. Og hvordan tester I så? Vi har entreret med fire både. En sejlbåd IMX 40, som er Mortens. Så har vi en gammel Nimbus 26, hvor vi har behandlet et bredt bælte med light primer, som er magen til Mortens bund. Og så har vi to store speedbåde og nogle daycruiser. En daycruiser uden transducer, som er hovedet her, og en med. Og Mortens sejlbåd med transducer og Nimbusen uden. Og så er det meningen, at vi løfter bådene op 4-5 gange her hen over sæsonen, cirka en gang om måneden. Og så skal vi visuelt se, om de virker måned for måned. Og hvad vil den koste? Selve anordningen, som man ser det her, kommer til at koste 19.800 kr. Hvis jeg vælger at sætte det til salg, det kommer ind på testen. Det bliver prisen på den. Og fra hvornår kan man så købe den? Vi lancerer den på bådudstillingen Fredericia 2017, hvis det virker.